Dagens konkurrence, Ronny. Hvad går den ud på? Gæt en bil. Gæt en bil. Og hvornår er konkurrencen slut? Slutter på fredag. Og hvordan trækker vi lod? Som vi plejer. Tombola-style. Lige præcis. Så gæt en bil. Den er der. Hvad vinder man? Og vinder testkit. Testkit? Fra Borboys. Lækkert sæt. Fantastisk sæt. Kan du åbne det, eller er det lukket? Det er sådan en der. Det er let. Med slibemidler, lakforsegler, shampoo, interiørrens, dækland, spray and wipe, spray and gloss, ABC og box squash. Så der er sådan lidt af det hele i, så genbil. Genbil, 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 genbil. Er der andet at sige? Men karmasokker. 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 Så det vil sige, der er Purbois testkit til den, der siger det rigtige. Den der bil, hvad er det for en? Og så er der sokker. Til den, vi synes. Lige præcis. Fedt. Og på fredag. Til dem, der er mest væk. Sådan. Fint.